Ja, Ugandas homolov er bekymrende. Er det bare mig, eller er der ikke altid vildt mange sorte mennesker på Kentucky Fried Chicken? Det er der. Det må man godt sige, men der er stadig forskel. Altså, jeg står ikke og siger, at deres penge lugter af banan. Altså. Den sorte mand siger, at det er okay at grine.